Hvad så YouTube? Hvad så YouTube? Vi har en special gæst med. Sorry. Og ja, nu har jeg allerede hørt ham. Det er Emil VG12, eller mæragtigt, min ven Emil. Halløj. Det er første gang, at jeg bruger Bandicam, og at det virker. For første gang. Halleluja. Og by the way, uden I ved det, så er Emil mega mærkelig. Så Emil, husk ikke at snakke grimt. Ikke snakke grimt, okay? Det er ikke min skyld, du lægger det op på YouTube, vel? Jeg lægger den nok op på YouTube. Det er lige præcis, ikke? Derfor du skal have mixer. Corblock Skeleton Bird. Hvad er det for noget lort? Kæft, den er god. Emil, han er træt. Om jeg er. Og han er åbenbart sulten, fordi han har overhovedet ikke fået noget at spise hele dagen. Vi spiller bare Magnet Simulator, og det er også bare hyggeligt. Og det er rigtig hyggeligt. Jeg var op til klokken 3 net. Jeg så spillede Minecraft. Ej, spiller du Minecraft? Du er fandme en konge. Ind på en server. Ind på en server, som er lort, eller vi har i vores klasse. Hvad fuck har I Minecraft? Ja, i klassen halvdelen af drengene og nogle af pigerne sidder og bare og spiller Minecraft. Det er fucking sjovt. Ejeren er stoppet med at spille på serveren, men der er en admin inde. Vi har en admin derinde nu, så det er sgu fint nok. Jeg har lige nogensinde kunne lide ejeren alligevel. Hvem er ejeren? Han hedder Mikkel. Nå. Han er ordentlig selvisk. Fuldstændig. Han suger også rigtig meget pik. Ja. Yes, ja, det kommer alligevel på YouTube, jeg er ligeglad. Hvad? Hvad siger du? Hvad vil du sige? Ja, hvad siger du? Ikke noget. Nå, okay. For fuck. Du har seriøst behov for hjælp, mand. Hallo, okay. Emil, hvad er din yndlingssodavand? Hvorfor det? Ja, men jeg skal bare lige være sikker på, hvorfor en du kan lide. Jeg kan godt lide tissemand. Hvad er din yndlingssodavand? Det er også sodavand. Der er ekstra meget brus i, hvis du forstår meningen. Ja. Ej, jeg er ikke engang sikker på, hvad min yndlingssodavand den er. Hvad er det for en dåse, det der? Er det Red Bull? Cool. Det er cola. Jeg har et hår i, mand. Hvis jeg drikker Red Bull, så fucking dør jeg. det tror jeg ikke. Jeg har da drukket måneder. Det gør jeg faktisk. Eller den mest strenge røv. Ja, tager du medicin? Jeg har ligesom medicin for min ADHD, ikke? Jo, og den man har bliver fuldkommen voldtaget af det der Red Bull energi. Jeg tager ikke medicin, eller jo, det gør jeg. Hvad for noget medicin? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er i hvert fald nej, din mor giver dig bare range. Nej, det er en eller anden sygdom, jeg har, så. Mongolisme? Nej. Hvis jeg havde mongolisme, vil jeg sidde i en kørestol. Det gør jeg ikke. Man kan sgu da snart gå på ens ben, selvom man er mongol. Hvad fanden er du, racist eller sådan noget? Nej, jeg tror nej, jeg er heller ikke autist. Det er jeg heller ikke. Nej, du hører det. Du er, hvad det hedder, attention, et eller andet, det bliver altså attention retard. Nej, det bliver altså lige nødt til at google. Jeg ved ikke. Jamen, jeg er nødt til at google, hvad fanden. Jeg ved ikke, hvad. Jeg kan ikke huske, hvad det står. ADHD står. Nå, nu kan jeg godt huske det. Alle drenge har. Jeg ved godt, hvad ADHD står for. Hvad står det så for? Det står for, alle drenge har det. Det giver faktisk mening. Ja. Hvad står det for? Det står for Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Nå. Ja,
nu ved jeg Det kan godt. faktisk mening. Nej, det står sgu da forældre, ikke har det. For helvede, du er dum. Nej, det er sgu da ikke din fucking god. Stop nu af, din bro. Jeg går altså lige ind og finder et spil. Det er fucking nederen, at Meep City, eller ikke Meep City, men Adopt Me, det der cancerspil er fucking ordentligt populært. Der er sådan, jeg går lige, der er flere, der var sådan 20.000 mennesker, der spillede det, flere, der spillede det om aftenen, altså midt om natten klokken 3, ikke? end der gør nu om dagen. Emil, hvad skal vi spille? Okay, Emil, en udfordring. Vi må ikke have lyd til i spillet. Jeg spiller uden lyd. Jeg kan ikke engang lide at bruge lyd i spillet. Nej, det kan jeg heller ikke, så jeg har også bare lyden på. What the fuck? Hvad? Jeg kan altså ikke finde noget gammelt det her shit. Jeg er så irriteret. Jeg har ikke min gamle gun, altså den der med suppressoren på. Hvad fanden er det? Jeg kan altså ikke spille det her. Jeg kan seriøst ikke spille det her spil uden det gun. Fuck er du? Jeg sværger, hvordan fuck gør man det? Er du overhovedet inde? Det skulle jeg. Er du overhovedet gået i gang? Eller jeg kommer og flækker dig. Ej. Det er fucked. Du er fucking god til det der spil lige nu. Stadig. Jeg skulle det. Ej, du har plantet bomben, din fede autist. Jeg troede faktisk, jeg tabte uden løgn. Jeg troede faktisk lige, jeg tabte. Jeg troede faktisk, jeg tabte. Fuck, jeg troede faktisk. Ja, fuck dig selv, din fede kund. Autist, alarm, autist, alarm, autist. Jeg har de guns, jeg det godt lide. Du lægger bare der helt udsmattet. Du lægger bare med fjeset ind i væggen. Jeg mister connection. Hvad for helvede? Nu gjorde jeg. Jamen for helvede. Det gør jeg. Det var faktisk. Nej! Laver du? Ja, jeg optager stadig. Sådan der, nu er vi i gang igen. Jeg ved ikke, hvor mange dele det vil til at være. Måske 2 dele. Altså, to. En del 1 og en del 2 i den her video. I have no clue the fuck you're talking about. Nå, det er hvor lang tid videoen. Hvor mange videoer jeg kommer til at uploade. Så jeg kommer til at være uploade 2 videoer, måske. Jeg ved så ikke lige, hvor lang tid. Uda! It don't let me change this shit. Okay, jeg giver op. Men du må ikke købe noget, for det er ikke fair, for jeg har ikke nogen ting jo. Hvad laver du? Du camper i dit spawn, gør du ikke? Er du going to planter? If I see you. Fucking du har hacks alligevel. Jeg kan ikke engang høre noget. Jeg havde et spekulation med, at du var der, fordi hvis du allerede var væk så hurtigt, hvordan fanden kan du så være væk? Det er fucking hvad de alle sammen siger. Skyr dig selv. That's what they fucking all say. Jeg har en ven, ikke, der spiller CSGO, ikke? Han kan ikke finde ud af at bruge nogen guns, så han køber fucking P90, når han spiller. Han sutter max til spillet. Du er nået at komme hele vejen rundt. Jeg føler det, du har hacks. Jeg skulle da ikke allerede nå at komme hele vejen rundt om mappet. Jeg ved ikke engang, hvor du er. Fuck, min hånd, den klør. Min pik, den klør, så er din kæft. Hvor skal jeg